Nej, jeg røg rundt der. Det var vildt. Hvad er der var lydtryk på, Er mand? der hul, eller hvad? Er der hul? Det var god, Mikkel. Røg den ovenpå, eller hvad? Jeg filmer dig. Røg den ovenpå? Jeg fik bare sådan lufttryk. Røg den ovenpå, eller hvad? Nej, den kom ned i hullet. Der er da ikke hul. Jo, kæft, du kunne mærke det i isen, mand. Jeg kunne da mærke det i ansigtet, mand. Ja. Pum! Måske skulle vi lige have gået lidt væk. Ja. Det kan jeg helt sikkert, når man flækker isen, det der. Slap af. Den er lidt længere at gennemtrænge her i hvert fald. Nej, det er ikke det helt vildt. Ja. Jeg er lige kommet den lille flænge der. Efter man har fundet, jeg har truk. Kæft, det trykket, mand. Det lyder lidt med fedt.